Velkommen til Mennesker og Tro til en ekstra udgave med Lars Muhl her på nettet. Når man læser Nye Testamente, så kan man ikke undgå andet end at blive nysgerrig på, hvad var det, der skete dengang, Jesus gik rundt og prædikede, og hvad var det, der gjorde, at nogle af de historier, som man i dag finder i det Nye Testamente, virker så vedkommende og så øh, nærværende selv efter 2000 år. Jeg tager på besøg hos Lars Muhl, som er... Et af de mennesker, der virkelig har taget et meget personligt dyk ned i øh, historien om Jesus. Lars Mugl, øh, hvad var det, der vagte din interesse øh, i forhold til Jesus? Jamen altså, nu, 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 jeg, jeg, jeg kan bedst lide at kalde ham Jesua, ja, fordi det er hans øh, jødiske navn. Øh, og egentlig kan man sige, at der er stor forskel på Jesus og Jesua. Også i, i det, som man egentlig har tillagt de to øh, skikkelser. Øh, vi skal jo huske, at Jesua var jøde først og fremmest. Vi kan lige komme tilbage på det. Men min egen interesse, det er sådan, at man kan sige, at jeg har altid været øh, optaget af den arketype, som, som Jesus også øh, repræsenterer. Altså for eksempel Abraham Lincoln, øh, Martin Luther King, Øh, fra et tidligt tidspunkt altså som 15-årig der skrev jeg en, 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 en kronik om Martin Luther King mm. øh, som kom i øh, i det gamle demokraten her ja. i Aarhus for eksempel øh, og så jeg, som, jeg var, det optog mig utrolig meget altså det her med at øh, vi ikke bare var her for vores egen skyld og at det her med at der er øh, arketypen også, altså mm. folk der stiller sig til rådighed for en sag, en god sag for eksempel. Og øh, så har jeg jo haft en årlang, altså næsten en livslang, jeg vil ikke kalde det kamp med kristendommen, fordi jeg har været inde og se på den fra forskellige vinkler. Jeg har også igennem et et, kan man sige, kirkekristligt forløb, altså, hvor jeg arbejder også med de kristne mystikere og, og helgerne, og, og så videre og så videre, og kirkefædrene også. Mm. Og øh, det har alt sammen været utroligt spændende at være med til at, at skærpe mit, mit syn på øh, den historie, som der egentlig ligger i Nytestamentet. I mange år var jeg dybt optaget af de apokryfe skrifter, og mente måske i virkeligheden, at nogle af de her Thomas-evangeliet og Philips-evangeliet var, var vigtigere. Mm. Og, og det var de i hvert fald for mig på et tidspunkt. Men man må nok se i øjnene, at i lyset af mit studie omkring det aramæske sprog, som var det sprog, Jesus talte, eller Yeshua talte, så har jeg fået en ny forståelse fra testamente, mm. som egentlig, øh, hvor jeg tænker, jamen hold da op, hvor er det fantastisk, at der ligger en manual til alle os, der påstår, at vi er kristne, som egentlig ville være så vedkommende i vores tid, og begynder at tage hul på Og her er det noget af det, der, der er ret specielt ved din vej, nemlig din, din interesse for det armæiske. Altså, mm -hmm. det nye testamente er skrevet på græsk. Yes. Græsk og aramæisk ja. er øh, slet ikke de samme sprog. Nej. Hvor, kommer det armæiske ind? Jamen ser du, allerede nogle af de første kirkefædre, de omtaler et Matteus evangelium, et oprindeligt Matteus evangelium forfattet på armæisk. Så denne her de spuds om, om der overhovedet, hvad der kom først eller ej, det kan vi godt se ud af verden, fordi alt peger på, og det, alle øh, seriøse forskere anerkender, at der har været et armeisk forlæg. Øh, den seneste udgave, man kender, er manuskriptet, som man, da man fandt det, mente var fra år 300. Mm. Men man mener, at det er en afskrift af noget, der er meget ældre. Men lad det nu være, hvad det være vil. Aramaisk var det sprog, som Jesus talte. Og det, der er vigtigt med det, det er, at der er en fuldstændig anden psykologi knyttet til det sprog, som giver alt stort set, hvad der bliver beskrevet i Nyt Testamentet. En fuldstændig ny vinkel som vi ikke har, så vidt jeg er orienteret, ikke har taget højde for i vores del af verden og i vores teologi og i romerkirken og i protestantismen. Og det er så vigtigt, fordi det giver lige den dimension, som vi mennesker, som ellers har tørstet efter at finde noget i kristendom, går til østen for at finde. Mm. Men det står faktisk alt sammen derinde. Man skal bare lige grave lidt efter det, så er der de smukkeste perler der. Ja, kan, kan du give et eksempel på, hvordan altså det med sproget, hvilket sprog det er, øh, der fortæller om, om Jesus Jeshua er på? Er, Jamen altså for eksempel øh, udtrykket, som vi har oversat, øh, Biruta, som vi har oversat fra at være Guds enborne søn. Det betyder i virkeligheden den førstfødte, den enestående. Men det betyder jo ikke, at der ikke er andre Guds børn. Hmm. altså Jesus er jo selv citeret for at sige I er alle Guds børn så hvordan kan han være den eneste så den lille øh, misfortolkning øh, skaber jo en helt ny teologi hvor man sætter Jesus ind i en helt anden sammenhæng det betyder, det gør, gør det Jesus mindre eller større hmm. overhovedet ikke, men det giver en forståelse af at vi også har en mulighed og det er den jeg synes man har overset i, i teologien, det er at der bliver sagt, man glemmer helt, der bliver sagt, følg mit eksempel, så vi kunne gøre større mirakler, end jeg. I er alle Guds børn. Mm. Altså Jesus er ikke den eneste Guds søn. Vi er alle Guds sønner og Guds døtre. Et udtryk som menneskesøn, som man jo i den kristne terminologi fuldstændig har, har gjort til ens med, at menneskesøn, det er Jesus, han er Guds enborde søn. Så kan vi se i gamle der bliver det også brugt i forskellige sammenhæng. Menneskesøn betyder i virkeligheden en direkte oversat øhm, et menneske, der er kommet overens med dets opgave. Aha. Altså i det øjeblik, at det påtager sig ansvaret for sin jorden, så er det en ægte menneskes datter eller menneskesøn. Hmm. Det vil sige, at man træder ind i en karnation og siger ja. Man kan også sige det, det ligger også implicit i det udtryk, at tage sit kors op og gå vejen. Hmm. Det er, at man finder ud af, at vi er her ikke af en tilfældig grund. Vi er her ikke bare for blindt at sige, at han, der er et menneske, der har påtaget sig alle vores synder, så vi behøver sige ikke at Vi har ikke ansvar for noget. Nej. Et andet godt eksempel er, rejs dig op og tag den seng og gå, du helbredt. Det betyder i virkeligheden, rejs dig op og tag ansvaret for dig selv. Hmm. Og det er jo noget helt, helt andet. Ja, det er noget helt andet. Ingen? Rejs dig op og vær den, det var meningen, du skulle være. Hmm. Rejs dig op og leve op til det guddomlige. Og, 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 og du finder altså det der oversættelsen af at rejse op og tage din synagogen. Ja, det finder du så, ja, hvordan... Nu skal du høre. Ja. Der er jo en tradition i det. Vi skal jo huske på et. Jesus har aldrig hørt om kristendommen. Det var simpelthen ikke opfundet på mm. øh, Jesus var rabbiner. Han havde lov til at gå ind i synagogen og læse op af teksten. Så han var jøde først. Og øh, i den tradition... Der ligger der jo nogle fuldstændig andre, øh, altså for eksempel det, at netop fordi de, de, der har ører at høre med, lad de, der har ører at høre med, at høre, og lad de, der har øjne se osv., ikke? det betyder, at der ligger noget her, som nu fortæller jeg en lignelse, men for dem, der har ører at høre med, de vil høre, hvad der ligger nede bagved. Mm. Sproget har mange nuancer ja. og mange lag. Mm. Og netop hvis du ikke forstår den psykologi, som knytter sig til det sprog og deres kultur, så ved du ikke, at det er en, en, har altid været en levende tradition inden for, for, tradi for, for Jesus på øh, tid, at man tolker mm. skriften, og man tolker det, der bliver sagt, at fordi der er flere betydelsesformer. Det er klart, at den skriver sølle mand, som har skulle oversætte øh, til græsk, ja. han har haft noget at se til, for hvis han sidder, og hver gang der kommer et begreb, der måske har syv, otte forskellige, betydninger, hvad for en skal han så vælge? Så vælger han et, mm. som svarer til hans forståelses øh, niveau mm. af teksten. Og der bliver den så. Det er så der, den er blevet stående. Og så har man helt udelukket de andre. Men ser du, sådan gør man ikke i Jesu traditionen Der er alle betydningerne i spil i et eller andet forhold. Mm. Og det forhold afgør du via den det er bevidsthedstrin, du står på. Mm. Lyder det snobsk? Nej. Nej. Nej, så forstår du. Og jo mere moden og jo mere indsigtfuld du bliver, der vil de forskellige komponenter og betydninger i det begreb forandre sig. Mm. Det, der før var det, der stod længst fremme, vi vil måske trække sig lidt længere tilbage, og noget andet står frem, fordi du får en ny forståelse af tingene. Og ser, Gud, er det sådan det? Mm. Ja. Det er det. Altså, man, man kender det jo fra den, øh, den bibelækstergeser, som man havde i, i Syrien, ja. hvor, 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 hvor man lige præcis øh, havde noget, og så gik man sådan rundt og bevægede sig med flere betydningslag i den allegoriske tolkning. Det er den tradition, den ja. tolkning, ja. er den tradition ja. vi taler om. Ja. Og det er derfor, at den jo stadigvæk er levende i netop Syrien og de kristne kirker, der er der, mm. i stor stil. Men, men Lars Mugl, øh, den læsning ja. af øh, Jesu, historien om Jesu, Mm -hmm. øh, med udgangspunkt i det, i det armeiske. Mm -hmm. øh, hvilke hovedforskelle har det så givet dig i forhold til, hvad skal vi sige, sådan en, en, en traditionel mm -hmm. protestantisk luthers læsning, forståelse af Jesus? Jamen altså først og fremmest, at øh, altså, man kunne stille et spørgsmål, rokker det overhovedet ved Jesus som en, et, et, et ophøjet væsen, mm. et guddommeligt væsen? Ja. Nej. Men det rokker ved, ved, forståelsen af, at han er det eneste guddommelige mm. Vi kunne sige, altså, at han er en slags storebror. Han er den, som vi kan læse om. Han, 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 altså, det er ligesom om, at man kunne forestille sig, at Jeshua er blevet opdraget i en situation, og han er blevet oplært til at skulle følge en drejebog, som allerede er blevet angivet i det gamle testamente. Mm. Hvor, der, hvor man alle steder, hvor der bliver talt om Messias, der kan man gå ind og se faktisk stort set i Isaias, der kan du se nøjagtigt, hvad det er, Jesus har brugt som sin drejebog. Mm. Og så kan du sige, at Madik, har han har gjort det for at opnå en særlig status. Som hvad? Status som korsfistet neppe. Mm. Han har haft en, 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 en dyb forståelse af, hvad var hans opgave. Og nænden at påtage sig det, som buddhisterne kalder at være den optimale bodhisattva, altså et menneske der stiller sig til rådighed hmm. for skabelsen hmm. og for resten af menneskeheden. Og det er som sådan at han er noget enestående. Og, men der ligger i hele hans hvad skal man sige i det han øh, der bliver fortalt og talt om og det han fortæller, at vi kan gøre lige så. Hmm. Og at vi ikke bliver lykkelige før vi forstår at vi er her altså ikke for vores egen skyld. Vi er ikke for at, at stable ting op på hinanden og bare berige os på hinandens bekostning. Vi er nødt til at tage stilling til, hvad der står. Ellers så synes jeg, at man skulle lukke hele mm. den biks, der hedder kristendommen, og så sige, at okay, den tager vi alligevel ikke alvorligt. He hele spørgsmålet omkring, hvem Jesus er, ja. øh, har jo været et af de der øh, mm -hmm. helt centrale nøglespørgsmål igennem øh, kirkens historie, og der har jo været øh, mange øh, meninger om, hvorvidt Jesus var mm -hmm. et menneske, eller Jesus var fuld mennesker, fuld Gud eller var han en ja, hun ja, og alle, og alle, alle ja, mulige ja, forskellige ja, ja, ja. Og, og og der kan man sige at at det der i vores øh, tradition er enighed om det er at når man når man ber til Jesus, jamen, så er der et nærvær ja, af ja, Jesus i Gud. Ja, ikke? Ja, og, og. Og hvordan er det i, i Jamen, altså, af Jesus, Jesus, det? Man kunne sige, at altså, det der er vildt, det er, når man begynder at, at beskæftige sig med det her på den måde, som jeg har gjort det, så vil man se, at, at det er stort set alt det, som kvantefysikerne i dag er kommet frem til, det er fuldstændig det, som Jesus hele tiden giver en taler om i Ny mm. Altså for eksempel, I, må ikke sæt, I skal ikke sætte jeres lys under en skæppe, men til gengæld sætte det op på det højeste. I Lukas siger han, at er inden i jer. Mm. Det fuldfører han så i Thomas-evangeliet, som desværre ikke er med, øh, og alle steder rundt om jer. Ja. Det er så centralt, det udtryk. Hvad betyder det? Hvis man for eksempel går ind og siger himmerige, jamen at det har man jo altid haft sådan, for det var et sted oppe mm. i skyerne, og der sad så Gudfaderen og kiggede ja. Nej, himmeriget er en tilstand, og det er jo noget helt, helt andet. Mm. Og når man så har det som udgangspunkt, så siger man, hvad er... Hvad, på det armæiske, der er det malkutar de Shemaya. Mm. Det er himmerige. Og inde i dette udtryk, der gemmer der sig et rodord. Shem. Mm. Som i virkeligheden er det skabende princip i alting. Mm. Det vil sige, at det gemmer sig inde i udtrykket for himmerige, som Jesus siger, er inde i os og alle steder. Altså, der er et skabende princip. I begyndelsen var ordet, ordet var hos Gud. Hvad var det for et ord? Det var Shem. Det var det skabende princip. Hvad var det for et lys, der ikke må sættes under en skæbbe? Man skulle sætte det var hjem. Det er det der, livsprincip, der er inde i os, og som vi hele tiden fornægter og vender ryggen til. Det, som gør, at vi mennesket har nogle muligheder, som sætter det over alt andet i skabelsen. Men for at gå ind og påtage sig de muligheder, så må man også påtage sig et ansvar. Mm. Og det er det, mennesket har øh, ved tilbage fra igennem årtusinder, fordi det vil bare kun sig selv, og sig selv, og sig selv, og sig selv. Og nu står vi altså, mener jeg, i en situation, hvor vi har spillet så meget for lidt, at vi er nødt til, hvis vi skal videre, at åbne os for øh, den dimension, som der bliver talt om her. Og det er det åndelige. Men af en eller anden grund, så er det altså noget af det mest farlige, du kunne tale om i dag. Altså, vi er jo egentlig ikke kommet videre, end man var i inkvisitionen. Man bliver ikke brændt bogstaveligt, men man bliver kørt ud på tidsspor, karrieremæssigt, og, og, og så videre. Altså mit forfatterskab, for eksempel. Som man jo... Jeg, jeg kan jo være så taknemmelig over, at jeg har mange læsere. Hvis jeg ikke havde det, så var jeg jo ildestet, fordi man jo ikke beskæftige sig med det med en ildtang. Mm. Øh, man vil ikke tage det alvorligt. Man, man er så optaget af dagens nye kriminalroman, som du... Altså, som bare en gentagelse af den, der også var i går. Mm. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men vi er altså kørt ned i en, i en begrænsning af vores tilværelser og vores muligheder, som egentlig øh, er nærmest altså sygelige og sygdomsskabende. Lars, os må du få lige at ja? vende tilbage til det der med Jesus. Ja. Altså, øh, i kristendommen taler man øh, om Jesu korsfættelse, mm -hmm. Jesus, der døde på korset for ja. mine sønders skyld, yes. og om opstandelsen. Ja. Altså, at der sker noget ja. efter. H hvordan, hvordan ser du de, de to Jamen, ting? altså... Kender du Maria Evangeliet? Nej. Det er Maria Magdalene, der i et skrift, der bliver citeret for, jeg så min elskede i en vision. Det var i en vision, jeg så min elskede stige op for de døde. Det var ikke i nødvendigvis i kød og blod, men hun så sin elskede stige op for de døde. Altså det, at vi har andre øh, dimensioner, at være til stede på, end blot den fysiske. Og altså, så jeg gentager det igen og igen. Det, der er spændende, det er, at det er kventefysikeren, der skal komme og fortælle os det, som, vi, som har stået i de gamle skrifter i årtusinder. Men nu kan vi altså have det ind af den naturvidenskabelige bagdør, og så vil vi hellere acceptere det der. Og så i stedet for at Gud, så kalder vi det noget andet, og i stedet for Helion, så kan vi kalde det øh, Gud eller nærmest guddommelig information osv. Fred være med det. Det, der er vigtigt, det er, at vi begynder at åbne os op over for det. Hmm. Og jeg har jo altså, jeg tænker jo, hvorfor gå den omvej, når det hele tiden har stået der? Og nu er jeg bekendt med at læse de skrifter, så derfor søger jeg det der. Og kan sådan set næsten sige dig, hvad det næste skridt vil, på kvantefysikernes vej vil være. Det kan jeg godt fortælle dig. <laughs> Lad os høre. Det vil jo være, at netop at, at tage konsekvensen af, at vi er omgivet af den her information, og begynder at, at implementere det og gøre nogle forsøg med, hvordan det kan lade sig gøre. Og det kommer lige så stille, øh, og vil også komme ind i lægevidenskaben og komme ind i forskningen, for, og er allerede begyndt på det i udlandet. Så derfor kunne man også godt sige, altså for lige at komme mm. en anden vinkel ind her i forhold til, til vores danske politikere, der siger, at det vi skal overleve på, det er at eksportere viden til andre lande. Mm. Så spørger jeg bare, hvad er det for en viden? Er det om søm og skruer? Mm. Fordi hvis man ikke vil anerkende, at vi er ånd, hvad skulle det så være for en viden, som de ikke allerede har alle andre steder? Jeg mener, vi har en mulighed i Norden, fordi vi netop ikke er så dybt forankret i den ortodoxe tradition med alle dens fejl og mangler, kan man sige. Mm. At vi netop kan have, vi, vi, vi er liberale på den måde, at vi kan stå frit, men det betyder jo ikke, at vi, så, vi ikke skal forholde os mm. til vores åndelighed og ikke skal forholde os til den kristen dom som vi kunne kalde der ligger og venter på os, altså den fornyelse, som kirken også tøsner mm. efter, den har ligget der hele tiden. Man skal bare have mod til at gå derind, også selvom man ikke har fået noget at vide om det på sit præsteseminar og sin uddannelse. Men, men, men Lars Mølle, altså det der med Jesus, ja. Jesus på korset, mm -hmm. det er helt centralt i mm -hmm. øh, vores ja. forståelse af kristendommen. Ja. Hvad er det det der i din optik med Jesus på korset? Altså Jesus opfylder en 100 år gammel profeti. Han som 12-årig øh, kommer han til Jerusalem og ind i templet, hvor han kommer i disput med nogle af de skriftkloge. Og der er en meget kendt lærer fra en af de to fariseriske øh, grupperinger, Hillel. Og Hillel ser Jesua og ser ham, hvem han er, og sørger for, at han kommer i lære, dels hos Hillel, og hos øh, profetskolen på Karmelbjerget, som var på det tidspunkt, under isærerne. Og der er en gruppering, som, hedder, man, som man på det tidspunkt øh, havde, for, man kendte helt tilbage fra gamle testamentet, der hed Nazareerne. Hmm. Og Jesus bliver en Nazarer. Vi skal huske på, at Nazaret eksisterede ikke på Jesu tid. Nasar, nazari betyder Jesua, den indvidede. Hmm. Jesua, Nazareren. Og... Øh, Grunden til, hvordan ved vi, at der ikke eksisterer øh, noget Nazaret på det tidspunkt? Fordi Josephus, som var en samtidig med Jesus, har beskrevet hele Galilea meget indgående. Alle små byer er beskrevet, hele topografien er beskrevet, men ikke nogen Nazaret. Hvad er så Nazaret? Jamen ser du, udenfor, nedenfor Karmelbjerget, imellem Kana og Karmelbjerget, øh, der var der, havde Nazareerne en, hvad skal man sige, en samlingsplads, og ud af den er der i dag en by, der hedder Nazaret, som bygger på den kamp. Men det var sådan set, kan man sige, der, hvor nazareerne holdt til, og gennemgik de ceremonier og de ting, de nu skulle. Det var en ret striks øh, uddannelser, han fik der. Så øh, han opfylder simpelthen, han, du skal se, at på det tidspunkt, der fandtes der flere øh, messias kandidater. Isærerne var jo blot en af mange Øh, som, og man ventede, at der skulle komme to messiaser, en præstelig og en kongelig. Og Johannes var udset til at være den præstelige, og Jesus til at være den kongelige. Og vi ser jo også, at han bliver korsfæstet med beskeden ovenover Jesus af Nazareth, eller Jesus, Jesus Nazareren, jødernes konge. Det skal vi tage fuldstændig bogstaveligt. Du skal se Jesus som han lader sig ikke hylde som konge, uden at øh, du skal regne det. Det var, øh, ja. har været så stort. Det har ikke bare været sådan et lille stund, så stort, at der er nogen, der har taget det så alvorligt, at de har sørget for, at han kom derop. Det er ikke noget, som, som nødvendigvis er, er noget, Jesus har tilstræbt, men det har været den uundgåelige følge af det, han har gået ind i og påtaget sig. Mm. Og da det går op for ham, at det skal han også tage bogstavet, gennemgår han jo det mareridt øh, aften før i, i haven, hvor han siger, her lad det tilbage gå for, mig forbi, og så tilbage efter kører til korset og siger, mm. din vilje, ikke min vilje, ske. Og så siger han jo, som en enhver bodhisattva må sige, jeg stiller mig til rådighed. Og jeg på når jeg nu skal det her igennem, så påtager jeg mig alt synd i verden. Og på den måde opfylder han alle profetier og viser os ved sit eksempel, at det kan vi også gøre. Ikke nødvendigvis i det store, den store skala, som han viser her, men i det små. Mm. Hver dag kan vi gå ind og, og yde vores egne ofre. Og, og når vi så ser, at det virkelig ikke er noget, vi, noget offer, når det kommer til stykket, fordi at skulle opgive en gammel vane øh, til fordel for, at en, en familie kan blive lykkelig, for eksempel, og hvad ved jeg, det er jo egentlig ikke noget større offer. Men det kan det være i øjeblikket. Og hver gang, så kan vi blive inspireret og sige, jamen det påtager mig. Så kommer de større ofre og de større øh, ting, vi kan påtage Hvad er jeg egentlig kommet her for? Hvad, hvad, hvad er mit livs mission? Og det spørger mange mennesker om, og endnu flere, end der nogensinde har gjort. Og det er jo selvfølgelig, at vi stiller os til rådighed med det. Jeg plejer at sige, uanset om man skal være striber i Istedgade, eller direktør for Kursangas, så må man altid have den åndelige dimension med. Og hvis man ikke har det, så giver det ingen mening. Man må altid have hjertet med i det, i det man foretager. Så, så Jesus er et, et, et forbillede, mm. kan man sige, en, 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 næsten Jamen, en arketype at gå ind i? Ved du hvad? Det, der er vildt, der i alle de apokryfe skrifter, der står det sådan set. I Filips evangeliet står der, at alt er forbillede, alt er arketype. Og hvis vi ikke kender, vi får præsenteret sandhederne igennem arketyperne. Mm. Og Jesu er en af de største en af de ting du, du, du skriver om i dine bøger du har udgivet, en ja. flere bøger, hvor du sådan beskriver din læsning ind i det ja. øh, og mm -hmm. din forståelse af Jesus, mm -hmm. det er øh, forholdet imellem øh, Jesus og Maria Magdalene. Ja. Altså øh, i den traditionelle forståelse så var Jesus tilbætter øh, ja. alene ja, og fuldstændig. Så det er også noget en fuldstændig misforståelse der er ikke nogen tradition, der, der, så vidt jeg har, har prædiket, at man skulle være syllebat for evigt. Cylibatet er har altid været et redskab, man har brugt i, i mysterieskolerne. De er beskrevet. Men ser du, et, Jesus var rabiner, og Jesus havde lov til at gå ind i synagogen og læse op af Se, jøderne de skriger og griner, det han, at de hører vores version af, hvem Jesus var. Han er en syllebat, der gik rundt, og ikke havde noget med kvinderne at gøre. En, det er helt evident, og, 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 fuldstændig nødvendigt, at en rabiner er gift. Ellers kan han ikke tage sig alvorligt. Og en rabiner, der er gift, har som regel et hav af børn. Om Jesus har haft et hav af børn, det skal jeg ikke kunne sige. Det er heller ikke afgørende. Men vi kan, vi kan der er flere ting i Ny Testament, der viser, at han har været gift. Det kan jeg komme ind på på et tidspunkt, hvis det er nødvendigt. Men øh, man er nødt til at kende de jødiske traditioner for at vide, at hvordan tingene forholder sig. Alt andet vil være fuldstændig. Altså. Så hvorfor lige Maria Magdalene? Jamen altså, hun, vi kan jo konstatere, at fra da hun kommer ind i Jesus' liv, vi kan godt sige det på en anden måde. Vi har en bevægelse, vi kalder kristendommen. Hvad dækker det over? Kristus betyder den salvede. Ja, på græsk, ligesom Messias på, på, på hebraisk, betyder den salvede. Så vi har altså et, en bevægelse, der kalder sig selv salvelsesbevægelsen. Mm. Ikke sandt? Jo. Er det ikke mystisk? at når vi nu kan gå ind i salvelsesbevægelsens vigtigste skrift, Nye Testamenter, og læse, at Jesus blev salvet ved to lejligheder, af en kvinde, som sandsynligvis var Maria Magdalene. Hvorfor hører vi ikke noget mere om dette salvelsesritual, som må, må formode er det mest centrale i en bevægelse, der kalder sig salvelsesbevægelsen? Det er et rigtig godt spørgsmål. Det, og grunden til, at man ikke hører noget til det, det er, at for at høre noget mere om, hvad det betyder, så er vi også nødt til at vide noget om Maria Magdalene. Og selvom hvis vi går ind i den jødiske tradition, hvor man kender den tradition med at blive salvet, som er en kongelig, der bliver, så er der kun en ligeværdig, der kan salve et menneske. Det vil sige, at Maria Magdalene må have været Jesus ligeværdig. Så hun er altså ikke bare en simpel skøge. Hvis Jesus er Jesua Nazareren, Jesus den indvide, så må Maria Magdalene altså også have været den indvide. Så kommer vi så langt. Vi kan jo læse i Philips Evangeliet, at Maria Magdalene var den disciple, som Jesus gik rundt og kyssede på munden i tider og utider. Og gjorde ægte folk det i al offentlighed? Nej, sandsynligvis ikke. Men det var den måde, de indvidede, anerkendte og genkendte hinanden på. Tænk bare på Judas kysset. Så det var simpelthen en del af traditionen. Men at disse to mennesker har haft mere og andet øh, mellem sig, det er meget sandsynligt. De er jo uadskillelige indtil. Det er jo, det er jo ikke tilfældigt, at det er Maria Magdalene, som er den, som ser Jesus som den første. Mm. Og at hun i alle de apokryfe skrifter bliver beskrevet. Altså hvis du tager alle de informationer, så peger alt på, at de to mennesker har haft mere end et almindeligt forhold til hinanden. Det, der bare sker, det er, at man kunne forestille sig, at nogle af de mandlige disciple efter Jesus død på korset og er ved at... Og, og nærmest at klønge Maria Magdalena op, da hun kommer tilbage og fortæller den gode nyhed. For de ville ikke høre på en kvinde, Simon Peter, vel? At det er, at de har misforstået, hvad det her går ud på. De er i gang med et helt andet foretagende, som handler om at bygge en institution. Og Peterskirken i Rom er jo et godt eksempel på, at det er lykkedes. Men Maria magdalene traditionen den hører man ikke mere om i Nytestamentet efter den episode. Og man kan sige, at fra den episode, og så kirken blev indstiftet, der foregår der et, et veritabelt karaktermord på den kvinde, på den skikkelse og på den arketype. Og øh, først i 400, jeg kan ikke huske helt præcis, hvor det er, skal du forestille dig, der, der på anmodning for folket, som ønsker at få det feminine tilbage, der opfinder kirkefædrene Jomfru Maria, sætter hende op på en piedestal og siger, at hende kan folket få. Men hun repræsenterer jo altså kun hun har jo lavet et fantastisk stykke arbejde, kan man sige. Hun har, skulle truk, har trukket det feminine i så mange år med omsorg og givet håb til millioner af mennesker, og gør det stadigvæk optrådt i åbenbaringer osv. Så videre, så videre. Men inden, som egentlig er Maria Magdalenes område, hvis man skulle gå ind i det lidt mere sådan esoteriske, så kan man sige, at Jomfru Maria repræsenterer de tre øverste chakras, Altså heligånden, mens Maria Magdalene øh, repræsenterer alt det, som kirken ikke vil have noget med at gøre. Det, er der var under billedstedet. Altså Eros, for eksempel, som jo rigtig mange generationer har haft sår på Eros, fordi vi har et, et, et forkert... Øh, prøv at se på det samfund, vi lever i, som er gennempornografiseret, fordi vi ikke forstår den kraft. Så den, der er jo, det er jo ikke tilfældigt, at lina har som repræsenterer... Øh, seksualiteten og eros, også hedder sakral chakra. Det hellige chakra. Det er Maria Magdalenes område, kan man sige. Og man kunne snilt forestille sig, at den tradition, hun repræsenterer, den har bare ikke passet de her øh, kvindesky mænd, som jo kommer af den jødiske patriarkalske verden hvor kvinder jo måtte mm. gå bagved, som de gør i, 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 i dag over i den muslimske verden, og ikke mus, mod så man kunne sige, at der, der er sket et enormt, på Jesus tid er der sket en, et eller andet nyt boom, hvor mænd og kvinder gik rundt sammen, for vi skal huske, at Jesus Maria Magdalene var jo ikke de eneste. Mm. Han øh, repræsenterede de mandlige øh, elever, og hun de kvindelige elever, hun var lærer for de kvindelige. Vi kender Simon Magen, som er går rundt med sin prostituerede, sjovt nok, ikke? Helene, og helbreder og profeterer om bedre tider. Og han bliver jo ikke særlig godt udstillet i Apostlenes ja, Gallerier. Han, han dør jo faktisk. Ikke? Ja, men i den jødiske, de jødiske journaler, der er han jo en meget anerkendt healer og øh, profet, som går rundt og som også øh, øh, angler efter. Messias, øh, han er en messias -kandidat bare for den samaritanske verden. Mm. Og det er altså Jesu, der løber af med denne her øh, den her kongetitel. og øh, ligesom Johannes Døberen. Og da Johannes Døberen bliver øh, bliver halshugget, der påtager Jesus sig den præstlige. Mm. Og der går det måske op for Jesus, at det er den han i virkeligheden, han sætter de to embeder sammen til et og repræsenterer det. Og samtidig så er Jesus og Maria Magdalene som kongen og dronningen, kan man ja, sige. Ja, det er lige nøjagtigt. Og det er det, man skal huske på, at øh, og, og, øh, efter at, øh, at man ikke hører mere om hende i, i Ny Testamentet, så er det jo fordi, at hun repræsenterer en visdom om kraft. Der er et meget, meget smukt, gammelt øh, aramæisk øh, skriftsted der siger, det her, og nu skal du høre godt efter. Det er Jesus, der er citeret for at sige følgende. Jeg og min brud er et. Ligesom Maria Magdalene, hvem jeg har valgt og heldig til mig selv som et forbillede, er et med mig. Jesus han sonderer altså mellem en brud og så Maria Magdalene, som han nu siger, han har valgt som sit forbillede og heldig til sig selv, fordi hun er et med ham. Jesus har en indre anima, en indre brud, som han finder afbildet i en jordisk kvinde, Maria Magdalene, og derfor har han valgt hende som sit forbillede. Hun er altså en lærer for ham. Og vi må gå ud fra, eftersom kun en ligeværdig kan salve en anden ligeværdig, at Maria Magdalene må have haft det samme med Jesus. At det har været et, og det er derfor, de er så vigtige som arketyper for os i dag, at det er manden og kvinden, der går i ligeværdighed ind i brudekammeret og forener sig både på det åndelige og på det psykiske og på det fysiske plan. Og det er der, vi er i dag. Det kan ikke noget, at vi kun går ind og får stillet den søde kløe på det fysiske plan. Vi skal huske, at vi, vi, er hele mennesker. Og det er der, vi skaber sår på os selv hver gang, at vi kun går ind for vores egen lille fornøjelses skyld. At det har gennemgribende virkning at når to mennesker forener sig i kærlighed, så åbnes himmerigets porte med et brav, og englene synger simpelthen. Altså, det skal vi huske på. Lars Muhl, øh, med den forståelse, mm -hmm. som du har af Jesus og historien omkring Jesus, mm -hmm. øh, hvordan ser du så på Folkekirken og dens forkyndelse? Jamen, altså, ved du hvad? Jeg har haft mange smukke oplevelser i, øh, i kirken, og jeg, jeg har mødt nogle fantastiske præster. Min, ved min fars begravelse var der en, en, en ung øh, præst, en kvinde, præst. Øh, jeg kan ikke huske, hvor hun kommer fra. Jeg tror, hun hedder Djurshus eller sådan noget. Fantastisk, altså en brændende, et brændende engagement og, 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 en, en tro, som brænder igennem. Og det er det, jeg synes, der, man godt kunne savne nogle gange.